Hey YouTube! Jeg tror jeg crash. Nej, det gør jeg ikke. Hej YouTube, hvad så? Ja, hvad så? Ja. Thomas her, og Jonas her. Hey. Flot. Ja, vi kører en lille... Let's play. Let's play. Det ved jeg ikke. Let's play Counter-Strike. Det kan godt være, at jeg er mod mig lige om lidt og siger, at jeg skal spise islagkage. Er det ikke okay? Må jeg ikke spise islagkage? Hvordan i al... Jo. Altså, hvad skulle jeg ellers sige? Så YouTube, så jeg tror, at jeg bare lader stå og være AFK. Indtil... op til... Ej, det ved jeg ikke. Jeg tror bare, Jeg har grafikken helt nede på det laveste. Det må jeg altså også undskylde for jer YouTube, men det er simpelthen fordi, at mit net... Det er mig. For at sige det. Dit net? Ja, jeg har elendigt net. Nej. Har du ikke? Jo, jeg har. Hvordan er dit? Mit er 30-30. Er du gal? Mit er kun 10 eller 5 eller sådan noget. Er du gal? Min bedstemor og bedstefar. Ej, lad være! Nej, jeg gider ikke. LOL. Har du fået IDF Defender? Hvordan det? Nej. Når den laver i T. Nej! Flip ud, Thomas, flip ud. Nej.